Velkommen til Michael Katz Krefeld, som taler med David Jacobsen Tøner om Mørket kalder. Åh, oh, der er lyd. Så var der lyd på. Yes. Så er vi i gang. Og det vil sige, at de næste 20 minutter, der skal vi jo tale om selvtægt, om klovnens bodega, om serieinspiration, om sæsoner i bogform, og om standalones. Vi har meget, vi skal nå på 20 minutter. Men først, Michael, så er jeg nødt til at høre, har du fundet Danmarks største Michael Katz Krefeld-fan, som der bliver spurgt om på, på plakater rundt omkring her? Ude på min gravsten. Nej, det var tageligt. Nej, det ved jeg ikke nu, men jeg kan kun opfordre til at gå ind, fordi jeg tænker, man kan vinde en iPad. Det er sgu da vildt. Det er ikke det værste. Altså. Ja, det synes jeg da helt fantastisk. Fed præmie, og jeg tror også, der er noget streaming og så videre, så videre. Så ja, fed konkurrence. Spændende, men jeg kan se, at der er mange af dem i hvert fald. Hvem af dem, der er den største, ved jeg ikke, men der er mange, der hiver fat i dem. Men jeg har faktisk fundet nogle ret sjove spørgsmål, så om ikke andet, så skal man prøve at gå ind. Lad os lige få et af dem som en appetizer. Min, er der noget om... Ja, men det er, hvem dedikerer jeg min bøger til? Ja. Ja. Nå. Og der er mange søde pigenavne, men der er jo kun én. Der er jo kun én. Så, der er kun én. Ja. Sådan er det. Nå, vi skal starte et sted, og det er svært, når man, der er så meget, man gerne vil tale om. Men vi starter på en personlig note, fordi Michael, du har freaket mig ud med den nye bog her. Fordi, altså, nu er det sådan, jeg er vokset op i Bellahøj, og nu bor jeg ved siden af Klovnens Bodega. Og nu er begge steder simpelthen for evigt besmittet med forbrydelse. Ja. Jeg tror, det er et sted at starte. Geografi, hvad betyder lokationer for dig, når du skriver de her bøger, og hvordan finder du ud af, at de her forbrydelser og den her anholdelse lige skal foregå på henholdsvis Bellahøj og Klovnens Bodega? Jamen det gør, altså for mig er det at finde på locations, det er også ligesom at finde på en karakter. Altså det skal næsten have, det skal så have samme effekt på læserne og samme effekt på mig, for at jeg føler, at det skal være en god location, så jeg bruger enormt meget tid. Altså, jeg bruger meget tid på at researche, men jeg bruger virkelig meget tid på at researche locations, for at finde de rigtige. Så jeg prøver også at arbejde det meget ind i, at man ligesom fornemmer den der stoflighed, der er det. Omkring Mørket kalder, der var det min udgangspunkt, også på omkring, for nu handler det jo, det foregår ude i Bellahøj, men det der var udgangspunktet, det var den der Bispeengbuen, som jeg altid har været fascineret af. Ja. Både den der, for det er sådan et stort motorvej, der nærmest ligger midt inde i København, men der er også sådan nedenunder, sådan et stort parkeringsareal, som er skabt til biler. Det ligner sådan noget, som man ser på amerikanske film. Og det har jeg altid synes. Altså lige fra jeg har været dreng, for den har jo ligget der i en menneskealder. Så det der med at kunne få sådan noget ind, det er sådan, det er sig selv et incitament til historien, ikke? Klar. Ja. Er det byvandring af de pågældende steder, altså driver du omkring med trenchcoaten slået op om ørerne og snuser stemningen ind og sætter dig ind på klovnen, eller hvordan ja, næsten. Er det, næsten. Ja. Jeg vil sige, jeg synes jo klovnen, det er et stamsted, kan man sige, ikke? Altså man skal ikke have en trenchcoat på. Man skal prøve ligesom bare at gå ind med tapetet, ikke? Klar. Fordi der er nogle hårdslående typer derinde, synes jeg, ikke? Så vi havde faktisk en lille anekdote, der vi skulle lave noget markedsføring i forbindelse med bogen, hvor vi så filmede udenfor Klovnens Bodega. Og det var det, altså der skal man skal lige passe på, hvor man går rundt med et kamera på Nørrebro, ikke? Og sådan er krimiforfatter og ser lidt sjov ud og sådan, så det er ja, så
Så, men det lykkedes. Det lykkedes, og, det, og et eller andet, så synes jeg også bare, at det var fantastisk at have fundet et godt sted. Altså, det har du i den grad, ja. Og det er jo altså blevet forløst i Mørket Kalder. En standalone, dine mange fans i selskabet, inklusive Danmarks største Michael Kjærs Grefeldt-fan, som bliver fundet på et eller andet sted, som er her et sted, vil jo bemærke, at, at den seneste bog før den her, det var jo afslutningen på første sæson. Ja. I stedet for at gå i gang med anden sæson, litterært set, så skal vi have en standalone. Ja. Hvorfor det? Fordi jeg synes, der var en mulighed for at gøre det. Altså, og også, det er egentlig noget, jeg har planlagt igennem et par år. Fordi jeg netop, som du selv siger, prøvede at lave, altså det er ikke bare, jo jeg sagde, jeg skulle lave 10 bøger med Ravn, men jeg vil gerne dele det lidt op, sådan, så der ligesom var en første sæson og en anden sæson. Og det gjorde jeg, fordi jeg gerne ville have en dynamik i serien, så det ikke bare blev den der pølsefabrik. Den kunne jeg godt have lavet angst om. Også da jeg startede med at skrive bøger, så havde jeg sådan en idé om, at jeg slet ikke overhovedet skulle lave serier, fordi jeg synes, serier det var noget, jamen, så kom der bare et nyt mor, så kom der bare, og der var ikke nogen udvikling af karaktererne. Så det var først, da jeg havde skrevet 4 bøger, og jeg ligesom fandt ud af, at jeg kunne måske godt bruge noget af det, jeg rent faktisk havde lært, da jeg selv skrev CV-serier om, netop at have noget udvikling, og at have det der, at man jo bliver lidt forelsket i de der, altså læserne også bliver interesseret i, hvad sker der med? Hvad sker der med Ravn? Hvad sker der med Møffe? Hvad sker der med Eduardo? Og den synes jeg, det der kunne jeg godt lide, det der. Ikke? Så det var i virkeligheden en beslutning om, at der ville være et mellemrum, altså der ville komme et mellemrum der, og der tænkte jeg, gud, det kunne være spændende at skrive noget andet. Og der er givetvis mange, der der har siddet og sagt, nej, ikke mere, ikke Ravn-pause nu, men jeg er sikker på, at mange af dem, der har tænkt det, de nu vil sige, hey, vi vil have mere med Cecilie Mars, fordi hun er jo din nye hovedperson. Hvilke muligheder giver det dig, at du pensionerer, ikke pensionerer, du kører Ravn ud på et sidespurt øjeblik, og så, så får vi Cecilie Mars som... Ja. Kvindelig hovedperson i stedet for den mandlige før, ja. en anden type altogether. Altså, oh, ja. Hvilke muligheder giver det dig litterært, at det nu er Cecilie Mars, vi skal følge? Ja, men det er jo noget helt andet. Altså, det vidste jeg også, hvis jeg ikke skulle skrive Ravn, så skulle det ikke være sådan et eller andet, at det lignede lidt, eller altså, ej, så skulle det være noget diametralt modsat, og så er det et ret godt sted at starte med at skifte køn. Altså, at have en kvindelig hovedperson, fordi det i den grad er noget andet. Altså, det definerer din historie i forhold til, hvad for et køn du har, og hvor ligesom, man kan også sige, der er også mange andre ting, der gør det, men lige den der, den gør det. Og så havde jeg også en idé om, at det skulle være en anden type fortælling. Altså, der skulle ikke være nogen sidehistorier. Det skulle være meget sådan point of view, nærmest. Så der er ikke noget med at komme sådan for meget. Jo, vi kunne der jo noget fortid og så videre, men det er sådan meget på, vi er her, vi er på politistationen, vi er her med hende, vi går og gætter lidt på, hvem kan det være, der sender hende de her ubehagelige beskeder og gerne vil hende til at begå selvtægt. Er det advokaten, som hun er teamet lidt for godt op med, eller er det den gode ven, eller er det den, altså så den der, det der, den der leg prøvede jeg ligesom at arbejde, og det kan man sige, det er jo i hvert fald det, der skiller sig ud fra en typisk Ravn-fortælling også, ikke? Jeg tror, vi alle sammen vil være enige om, at du kan noget med kvinder, i hvert fald litterært, jeg tør ikke udtale mig om det udover, og der er altså, vi har altså Maja Holm er jo en stærk karakter, Katrine Bergman er, og nu, ja, nu er det altså vores Cecilie Mars her, ja. Det jeg tænker, der på mange måder gør hende interessant, er jo, at hun er en kvindelig stodder. Ja. Er det rigtigt? Ja. Altså, jo. Hun har sex på den måde, som mænd har, hun har... Altså, jo. Så man kan sige, måske er hun i virkeligheden en rimelig klassisk kommissær, du har bare skiftet kønnet på hende. Ja, altså, for mig er det mere, altså, at jeg er opvokset på den københavnske Vestegn, og jeg vil sige, at nogle af mine klassekammerater og pigerne her, de kunne altså godt slå en proper næve, ikke? Altså, dem tog man ikke at drille. Og jeg tror lidt, det er den der opvækst. Altså, jeg godt kan lide den der slagfasthed, der er. Og den type... Altså, jeg tror heller ikke... Altså, man kan jo godt sidde, når man skriver, og når man skal i gang med det, kan man godt sidde og tænke, at min hovedperson skal være sådan og sådan, og så prøve at lave en eller anden... Men det kan jo aldrig blive sådan en fasis... Altså, det, og heldigvis for det. Så det, jeg prøver jo også sådan at komme ind i kødet på vedkommende. Og at det så ender med både med nogle karakterer som Cecilie Mars og Katrine Bergman og Maja Holm også, ikke? Jamen det tror jeg lige har sådan et, og heldigvis har jeg ikke sådan et lidt svar på, hvorfor det lige bliver den type kvinde, som fascinerer mig. Men eksempelvis med Katrine, hun har jo optrådt i flere af mine bøger, ikke? Altså, og det er sådan en, jeg ikke rigtig kan slippe, altså, så der er den. Det er måske også bare sådan en mennesketype, jeg er fascineret af, ikke? Klar. Så jeg kan godt lide sådan nogle lidt barske kvinder. Altså. Det kan man virkelig også efter endt læsning, om ikke før. Vi åbner jo benhårdt på en voldtægt. Grusomt. Og dermed så har du kloen i os, fordi det handler jo om selvtægt i høj grad. Og det er utroligt tiltrækkende ved selvtægt. Tanken om, altså, om ikke man bare en gang for alle kunne skære pengene af de der svin.
Fortæl mig lidt om det. Hvorfor den tematik? Jeg synes, man ser mange selvtægtstematikker i samtidskrimien. Hvad var det, der tændte dig ved det emne eller den tematik? Altså, jeg tror mere, det var den der... Altså, i virkeligheden havde jeg mere, at jeg havde en kvindelig hovedperson, og som var betjent. Og for mig var drivkraften mere det der med en hovedperson, der begår en fejl, som får utrolige konsekvenser for hende, ikke? Altså, det var min drivkraft. Kan vi nævne den uden at plotspoile? Jamen, det synes jeg godt. Der er jo den her voldtægtssag. Check. Der er den her... de finder ud af, at det er en gammel kending. Og problemet er, at der ikke er beviser nok til ligesom at holde ham fast, altså den her at forlænge den her varetægtsfængsel, og er sådan mere bekymring for offeret, at hun ikke skal blive opsøgt af, så vælger Cecilie så at overvåge den her person, som så kører galt. Og der kommer en konfrontation der, og næste morgen så finder hun ud af, at han er død af sine kvæstelser, og hun ved ikke om, hvor meget hun har været med eller til det her. For det kan lige så godt være skader, der er kommet af det her færdselsuheld. Alle omkring hende er jo sådan set glade for, at der ikke, altså, at sagen er løst i bedste velgående, og hun vælger lidt at tige det her, sin egen involvering, selvom hun har den her lidt skyldfølelse over for det. Ikke? Og så træder Lazarus ind. Så får hun en videofil billedet af sig selv. Yes. Og så er det der, det begynder at gå galt. Ikke? Så tak. Og det kan jeg godt lide, den der form. Så for mig var det mere i forhold til at sige... Jamen, nogen begår en meget, meget alvorlig fejl, men det er en fejl, som vi godt kan identificere os med. Og det er at lade være at hjælpe en nødstedt voldtægtsforbryder, serie voldtægtsforbryder. Ikke? Og det er ligesom der, så begynder det så at rulle. Ikke? Og nu er der så den her mystiske fremmede, som vil have hende til at begå selvtægt, og som synes, at nu skal de bare have de her... Mod nogle rigtig... Og det kan man sige, det er også noget, hvor jeg, i forhold til Ravn-serien, der har jeg egentlig prøvet sådan at komme rundt, også med dem, kan man sige, skurkene, antagonisterne. Der har jeg jo ligesom sådan sige, jamen jeg vil gerne ligesom også prøve at forstå dem her. Og der vil jeg sige, der har jeg været nødt til sådan at skære det mere sort-hvidt her. Altså det er blevet mere voldsomt i forhold til de sager, hun bliver præsenteret for. De her, som hun muligvis skal begå selvtægt over for. Netop fordi det bliver sådan lidt opgør med. Altså jeg vil gerne have, at du også tænker, jo, men han skal jo satme. Altså han skal jo stoppes ham der, ikke? Med alle midler. Og derfor synes jeg, altså, og det er der, hvor det også sådan har været noget anderledes at skrive på. Ikke? Så hvem skal vi holde med, og hvem holder I med? Altså, er vi grundlæggende på, altså synes vi egentlig, at Lazarus har ret i, eller ender man med at stå på systemets side, og er det grænseland, du udforsker? Jeg kan godt lide det der med, at altså, vi kender jo alle sammen det der med, at man læser sager i aviserne, som er så voldt. For mig er det meget typisk med børn, der bliver gjort fortrædet. Vi har haft den her ubådssag også, ikke? Hvor man oplever noget, hvor man tænker, det er simpelthen løgn, det kan ikke være, altså det kan ikke være så grund. Og alle de der, altså al den der harme og vrede, den har vi alle sammen jo. Og det er det, jeg godt kan lide, at udfordre den der harme og vrede. Ikke? Fordi vi alle sammen bagefter, når blodtrykket har sænket sig lidt, så tror vi alle sammen kan være enige om, at det er ret fedt at have et retssystem, som i 99% af tilfældene fungerer. Ikke? Jo. Men vi er helt tilbage i de islandske sagaer her, ikke? Altså med blodhævn kontra institutioner, der skal ordne det for os. For mig, altså, fordi nu lyder det også, og det er også meget blodigt at dræbe, det er jo ikke det. Men for mig var der faktisk en forløsning i at finde Lazarus, finde et motiv til ham. Og det var igennem min research, der fandt jeg ud af, at man rent faktisk kunne snyde med de her mentale erklæringer og mentalundersøgelser, som gjorde, om man var egnet til straf eller ej. Og at der var psykiater, der også havde udtalt, som også havde siddet i et retslægeråd, som havde udtalt sig om, at det var et problem. Og det synes jeg var interessant, fordi jeg tænker, jamen hvis man så ikke har den her retssikkerhed, jamen så er det måske okay, at vi også har nogen, der kunne finde på at begå selvtægt. Altså, så der kommer et dilemma der, synes jeg. Og det var så noget, jeg fandt undervejs ud af. Ikke? Så, klar. Ja. Altså, vi har jo nogle stærke navne her, ikke? Altså, hun hedder Cecilie Mars, ja, som en krigsgud. Og så har vi Lazarus, der står op for de døde i Bibelen. Hvad betyder navne for dig, når du skal navngive din... Jo, det synes jeg er vigtigt. Altså, det er jo vigtigt, at... Altså, men det er lige så meget, at det er mundret. Altså, det, jeg tror ikke, det... Nu kan man lige sige med Lazarus, altså, der er jo, men det er jo også noget, han hedder jo noget andet. Det kan vi jo godt blive enige om. Altså, men så meget vi jo ikke sidde der. Så men det er jo klart, han har jo sat sig selv i scene med et bibelsk, og det siger jo også noget med hans karakter. Ikke? Ellers er jeg ikke så meget til, at det er sådan, nu kan du selvfølgelig sige Cecilie Mars og med krigsgud, men for mig er det mere sådan noget, Cecilie er noget blødt, og Mars er noget hårdt. Mm. Så for mig er det mere sådan lidt fonetisk, eller sådan, altså det skal smage godt. Altså det skal hedde, og det skal alle jo. Altså alle skal sådan... hed et eller andet, hvor man tænker, man husker dem, ikke? Klar.
Også fordi jeg selv er enormt dårlig. Altså, når jeg læser bøger, er jeg enormt dårlig, hvis der er for mange. Altså, hvis der er mere end 10, så går jeg kold i navnene. Ja. Så. Fantastisk. Altså, standalone, nu tænker jeg, som man næsten kunne forvente. Altså, man investerer virkelig meget af sig selv i den gode Cecilie her. Kan du slippe hende igen? Bliver det en standalone, eller er det for meget at spørge om på nuværende tidspunkt? Nej, for det er det ikke, fordi jeg, altså, og heldigvis, så kan jeg sige, at det synes jeg jo, jeg er rigtig glad for, at der er blevet så godt imod bogen, og jeg synes også, jeg er rigtig glad for bogen selv også, fordi den har været sindssygt skidesvær at skrive, det kan jeg lige godt sige. Så derfor er jeg dejligt, den ligger der. Jeg er også blevet forelsket i Cecilie, altså jeg synes, hun er en fed karakter, og på den måde har jeg også allerede jeg kunne godt lave en forestillelse. Spørgsmålet er så, om den kommer, ikke? Og om det ikke bare skal være den der standalone, ikke? Det er ikke til at svare. Kommer det umulige spørgsmål. Hvis man opvejer to sådan kerneelementer i spændingsgenren, karakter og plot, ja, hvad er vigtigst, og hvordan hænger de sammen, når du arbejder? Jamen, det er et skide godt spørgsmål. Tak. Det er det, fordi at for mig der handler det meget om, at det er karakter og plot. Og hver gang, når jeg sidder og skriver, hvis jeg begynder at tænke, altså, man kan jo godt få en idé til et plot, og tænke, det er skide godt der, og så kører den derudad. Men på et eller andet tidspunkt, så bliver det også sådan lidt for gemagt. Altså, så bliver det lidt sådan, så er der jo kun plot. Og så begynder jeg at tænke på, men hvem er det, der lige, altså, eksempelvis med Ravn, så var det jo så meget med, jeg kunne godt lide de her forsvindingssager. Jo, hvem skal så, hvem er den bedste til det? Jo, det er måske en privatdetektiv, fordi alle andre myndigheder og sådan noget har opgivet. Så der begynder jo, hvem er han så? Men hvis jeg begynder sådan for meget med baggrund med ham, og det så ikke har noget med plottet at gøre, så sidder man jo også lidt og keder sig i forhold til at sige, hvorfor skal jeg lige høre om hans kæreste? Og det skal du rent faktisk, fordi hun er blevet slået ihjel, og det bliver en meget voldsom del af plottet. Altså, så på den måde er det for mig meget vigtigt, at hver gang jeg tænker lidt plot, så ryger jeg også over i karakter, og hver gang jeg tænker meget karakter, så ryger jeg også over i plot. Så den der vekselvirkning, og da jeg så sidder og læser det til sidst, og skal have det redigeret færdigt, og sådan, så er det den der, så sidder jeg sådan selv og kigger lidt på det og siger, jamen, er der nu den der vejning, ikke? Eller begynder det, hælder det lidt til en side, ikke? Mm. Og det er der, hvor den der voldsom redigeringsproces jo så kommer ind, ikke? Så, det kan jeg forestille mig. Ja, som jeg synes jo, det synes jeg er enormt sjovt. Altså, redigeringsprocessen? Ja, det synes jeg er en fest. Altså, ja. Ja. Ja, fedt. Og en fest er det jo, nu er vi jo, jeg ved ikke hvor mange, 7-8.000 krimifans samlet herunder, Michael Katz Krefeld, største fan, som er her et sted, som jeg er stadig spændt på at finde ud af, hvem er. Har du taget den derude? Ikke endnu. Okay. Ja, det kommer. Men så er det jo, jeg ikke kan lade være med at tænke en lille smule biografisk i dit liv, og søge tilbage til Herman Krefeld. Ja. Din bedstefar. Min bedstefar, ja. Ja. Krimiscenen og krimigenren så rimelig meget anderledes ud, da han skrev Døden lægger kabale. Ja. Hvordan ville han se på den folkefest, det er nu, den her kæmpe bølge, det er med krimier, hvor vi alle sammen er freaking krimi-entusiaster? Jeg tror, han ville synes, Horsens er helt fantastisk. Jeg tror, han ville lukke Horsens med en fest. Altså, han ville være den sidste, der går i seng. Det tror jeg. Altså, han var en festefyr, og udover at skrive krimier, så var han faktisk også, Knud Volmer, tror jeg nok, var direktør for ABC Teater, men min morfar var det, der hed teknisk direktør, det vil sige, han var meget, meget kreativ også, han gik og malede alle kulisserne til alle de her stilommer, og var en del af den der in-crowd med stilommer og stilommerpiger og alt det der, så han havde en fest dengang der med både revy og sin krimi, og jeg ved også, at han lavede en tredje krimi, som aldrig kom ud, fordi han nåede at døde inden. Ikke? Så det nåede aldrig at blive færdig der. Ikke? Så. The Lost. Ja. The Lost One. Ja. Ja, så. Jeg vil sige, at min morfar var, altså, da jeg skrev min allerførste bog, det tog 4 år at få den færdig. Ikke? Og jeg kan huske det der, da jeg havde sad med 300 sider, og der var ikke meget, der hang sammen. Ikke? Så havde jeg alligevel den der ting sådan, gud, jamen, min morfar han kan. Altså han kunne det der. Ikke? Mm. Så jeg tænkte, jamen, så kan altså, du ved. Så det var sådan lidt. Så han har været med på sidelinjen. Så. Men hvis man prøver at sammenligne sådan en pustespilskrimi fra den gang, sådan en sommerhuskrimi med 7 mennesker, der er samlet i et øget sommerhus i Nordsjælland, og så er der pludselig en, der doner osv. Altså, vi er godt nok oppe i et andet kompleksitetsniveau nu med den moderne samtidskrimi. Hvordan ser du på genren sådan? Det er sjovt, når du siger med pustespil, fordi jeg havde sådan lidt, jeg tænkte også med den her, at det skulle være noget med noget
politistationer og noget med nogle blå blink og sådan noget. Det er der jo også. Men jeg begynder også at tænke sådan, men jeg er ikke sådan helt CSI-typen. Altså, det er ikke sådan der, mit fascinationspunkt er. Og det var faktisk der, hvor jeg begyndte at tænke sådan, jamen, det et lag her kunne være interessant med, at man ikke ved, hvem det er. At det godt kunne være nogle af hendes kollegaer. Og det blev sådan lidt pustespilsagtigt med nogle af de scener, som foregår på politigården. Jeg tænker, der er sådan en lille Agatha Christie i det, ja, det angår ikke. Altså, det er væsentligt mere komplekst, selvfølgelig. Og sådan noget, hun banker herinde. Ja, hvad er det? Ja, det er godt at høre. Nej, men jeg synes også, men det sjove er, nu bliver det jo, nu bliver det langt, ikke? Men jeg synes jo da, med Stig Larsson, det synes jeg da, hans første, det var da også sådan meget pus. Det var da journalister hen på det her landsted. Der er nogle forskellige mistænkte, som han skal rundt til. Altså, det var da også det, der lånt meget derfra. Ikke? Så på den måde tænker jeg, at jeg tror måske, det, der sker, det er med genrerne. Det er, at de blander sig. Og det er det, der sker. Altså, og så bliver de på den måde fornyet, ikke? Ved at komme igennem. Ikke? Så jeg tror, der er sådan nogle arketypiske spor sådan hele vejen igennem. Ikke? Så man så tillægger en masse lag og en stærkere karaktertegning og så videre givetvis. Det er klart, det skal noget, det skal noget andet i dag. Ikke? At være mere spot on, tror jeg, det hedder. Ikke? Så, det er det. Ja. Hvis vi ser på volden, så er jeg sikker på, nu, jeg må faktisk indrømme, at jeg ikke har læst Døden lægger kabale, men i mange af de andre fra den tid der, så er der også noget med en lommekniv diskret plantet mellem skulderbladene på en millionøse med en attraktiv Vesterhavsgrund, og så ser vi ikke mere til det. Volden er jo blevet mere udpenslet i samtidsskrimmen. Hvordan ser du på graden af blodighed i dit forfatterskab generelt, og i, hvad kan man sige, blodighedsniveauet hos Ravn, og så hos Cecilie her, den nye spor? Jeg tror, der er meget forskel. Altså, jeg synes også, hvis vi tager med mørkekalder, jeg tror, der er stor forskel på, at de scener, som jo i virkeligheden er meget voldsomme, men der er også noget bolesk ind over det. Mm. Og der er, jeg tror, når man altså, der er en eller anden form for kontakt, eller kontrakt mellem mig og læseren også, at det godt må være voldsomt nogle steder. Og at det på en eller anden måde er fiktion. Man bliver grebet af det, det skal man jo. Men det er også en fiktionslag, der er det. Så er der så også nogle elementer her i bogen, hvor Cecilie, hun bor i et belastet kvarter, og der er en bande, som hun ser, og som også, den konflikt, der er mellem hende og den her bande, bliver større og større, og hun bliver truet på det. Og den der angsten for at blive overfaldet, tror jeg i virkeligheden læser mere uhyggeligt, end det der meget voldsomme og blodige. Så den der naturalisme, der sådan også sniger sig ind, det er sådan, ja. Så for mig er der set, der er nogle forskellige, altså den der palet af død, vold og ødelægget, har mange nuancer, altså, som man kan spille på. Ikke? Det kan være mere spooky, den der gåtur hjem mod Bellahøj, med nogen, der pusler bag dig, eller lyden af en scooter, end den eksplicite vold. Altså, du sagde også det med, sådan, at den starter med en voldtægt, og det gør den et eller andet sted ikke. Den starter med en pige, som kommer gående hjem, som er blevet voldtaget. Så ved jeg godt, der er nogle flashback til det, men jeg synes, det var stærkere et eller andet at starte med noget, som ikke kan vendes. Det kan ikke gøres om, det her. Det er sket. Det her, det kommer til at plage hende resten af livet. Og det var det, jeg synes, der var det stærke. Også hun kommer hjem. Hun har været til fest. Hun kommer hjem. Hendes mor, kommer til at vække sin mor. Hun siger, ej, men nu er du ikke drukket for meget. Altså nogle hverdagsproblemer, ikke? Vi skal også tidligere op i morgen, og så videre, de der ting, ikke? Samtidig med, at hun har en tragedie. Det synes jeg var meget stærkt i forhold til, at nogen bliver slået ihjel på første side, ikke? Det er helt klart. Det, man kan forestille sig, er mere spooky end det, der sker. Og det vil det også være for mig, både når jeg besøger mit barndomshjem i Bellahøj nu, og når jeg skal hjem ved siden af Klovens Bodega. Tak for det, Michael. Det har søgt alt. Tiden flyver, når man er i godt selskab. Der er gået 20 minutter, og jeg er spændt på at høre, hvem er jeg, der er Michael Katz-Grefels største fan. Jeg konkurrerer med jer. Tak for snakken. Tak til Michael og David, og der er signering i Bog og Idé Stand.